Og far siger, hvor dygtig du er til at kravle. Og far siger, hvor dygtig du er til at kravle. Hvor dygtig er du? Det går den forkerte vej. Ja, det går den forkerte vej. Op med numsen. Op med numsen. Er det hårdt? Hvad? Er det bare så hårdt? Fremad. Det går baglæns, Lukas. Det er baglæns, det der. Bum. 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 Ja, kæden.